Det, der er nice ved at arbejde på den måde, som vi gør, det er, at vi får jo indsigt i, hvordan folk bruger appen, men også driver kultur internt i en organisation, både med 100 mennesker, med 200 mennesker, men også 1500 mennesker, 2000 mennesker. Og det er helt tydeligt for os, at dem, som er lykkedes med at drive en kultur, som medarbejderne rent faktisk køber ind på, det kan man mærke, når man er derude og spise, eller få en oplevelse, eller whatever. Så, så det er klart, at dem, der er lykkedes med at drive kultur ud over både deres personalehåndbog og deres app, men rent faktisk er ude blandt medarbejderne, som driver det videre, det er ret tankevækkende, at du kan mærke så stor forskel. Vi kan jo også se, vi kan se dem, der typisk er lykkes med at have medarbejdere i længere tid, er jo dem, der også giver dem plads til at være med til at drive det. Så en ting er, vi taler tit om det, når vi onboarder nye kunder hos os, det er, at det vil aldrig nogensinde være en HQ-app, der kun er styret af HQ. Fordi så dør engagement. Det er uanset hvor fedt et produkt du har, uanset hvor meget du gør, hvor lækre billeder, hvor lækre videoer du smider i din app, så har det intet at sige, hvis det er HQ, der skal sidde og drive det dag for dag. Og det har vi sindssygt mange eksempler på efterhånden ved kunder, der kommer ind til os, der måske har prøvet noget før, eller kommer helt blanke, og har været vant til at bruge andre sociale medier, eller Google Docs, eller whatever. Og når de så kommer til os, så mærker de en kæmpe, altså en femdobling af deres engagement på daglig basis. Og det gør de udelukkende, fordi at medarbejderne og managers og distriktschefer, de kører også ind på det her. For de får lige pludselig altså en app, eller et produkt, eller en platform, som de rent faktisk kan lykkes med at bruge til at drive kultur og kommunikationen langt nemmere i højere grad, end hvad de har været vant til. Jeg tror i høj grad, dem, der har succes med at drive medarbejder-engagement overall, ikke kun i app, men også derude på gulvet, så at sige. Det er dem, der tør at være fuldstændig transparente om rigtig, rigtig mange ting. Helt fra gulv til loft, skulle jeg til at sige, fra gulv til ledelse. Men i høj grad også dem, der tør at stille nogle af de medarbejdere, der gør det godt, stille dem frem, lad dem drive nogle projekter, ikke være så bange for, at alting skal holdes hemmeligt og lukket. Og det er en af de ting, som vi faktisk mærker, når vi får nye kunder ind, det er, at de vil sindssygt gerne snakke med andre kunder. Hvordan gør andre kunder det? Hvordan har de løst det her onboarding? Hvordan har de sat service op til at fungere optimalt? Hvordan driver de APV'er på tværs af 40 locations? Og det vi kan mærke, det er, at folk er ekstremt glade for at show the book, så at sige. Altså de vil virkelig gerne vise, hvordan de har gjort tingene. Og vi har aldrig oplevet endnu, at folk ikke vil snakke med kunder på tværs. Så det er jo, det viser et ret godt billede af, hvilke type virksomheder vi arbejder med. For at være helt ærlig, så ville jeg hade at arbejde sammen med nogen, som var sådan totalt lukket og ikke ville dele ud af deres erfaringer. Og her snakker vi altså kunder, vi har, som er, man kan sige, blodrøde konkurrenter i forhold til, hvilke medarbejderprofiler de har, hvilke locations de ligger på, hvilken type mad de serverer. Alle de her ting, som alt burde skrige, at I skal aldrig nogensinde tale med hinanden, og I skal aldrig uddele hemmeligheder. Men jeg tror, sagen er den, at de er nok nogle af dem, der måske er allertættest. Så det synes jeg er ret sigende omkring, hvilke virksomheder vi arbejder med, hvordan kulturen bliver drevet, og hvilken åbenhed der er. Fordi man er ikke bedre end naboen, og hvis man holder ting hemmeligt, så bliver man sgu rimelig hurtigt det sorte får i de her brancher, som vi arbejder med.